Når sommeren nærmer sig, så evaluerer vi altid demokratiets tilstand på grundlovsdag. Hvad har der været af store begivenheder og temaer i årets løb? Har der været store undladelser? Hvad har fyldt meget? Hvad har været væk, selvom det måske burde have haft en plads i debatten? Hvilken temperatur har demokratiet lige for øjeblikket? Er det sundt? Har det feber? Siden vi fejrede grundlovsdag sidste gang, har vi haft et folketingsvalg. Og det er jo i princippet sådan, at folketingsvalget er en fantastisk chance for at få vendt vigtige politiske temaer og på at få prøvet sine synspunkter af i praksis. Nu skulle jeg jo som SF'er være et rigtig skarn, hvis jeg ikke var tilfreds med valgkampen. Fordi vi synes jo selvfølgelig selv, at vi gjorde det rigtig godt. Vi fik et godt resultat. Det blev kun overgået af det valg, vi havde i 1987, hvor SF, det gang med Gert Petersen som formand, fik 27 mandater. Det går han jo og praler med for øjeblikket stadigvæk. Desværre holdt det dengang kun i 8 måneder. Så røg vi ud med fuld musik, i hvert fald røg vi ned til 24. Den her gang, der skal det altså blive anderledes. Det har vi en fast beslutning om. Nu går vi efter guldet. Vi går efter indflydelsen. Vi håber, det lykkes. Men bortset fra det, bortset fra resultatet for os, så er der jo alligevel en hel del, der ikke var så godt i den valgkamp. Der er mange kritikpunkter, der skal rejses, og der er også noget selvkritik, synes jeg, man skal tage i forhold til valgkampen. Jeg vil gerne drage nogle enkelte ting frem. Valgkampen gik fuldstændig udenom to af vores allerstørste demokratiske udfordringer under den her regering. For det første, krigen i Irak blev overhovedet ikke nævnt. Og gennemførelsen af en stor ændring af EU uden en ordentlig folkelig debat og uden en folkeafstemning, det kom heller ikke til at fylde meget af valgkampen. Så demokratiet har en lille smule feber, hvis I spørger mig. Valget blev udskrevet på et spørgsmål om asylsøgere, og især om afviste asylsøgers rettigheder. Men det kom hurtigt til at dreje sig om noget helt andet. To store temaer, som jo nok interesserer os alle sammen. Velfærd, og hvor den skal komme fra. Og her kan man godt læse skat. Efter valget, så oplevede vi så det samme, som i den historie, der er om George Bush. Dengang han skal vælge efter sin død, om han vil i himlen eller i helvede. Egentlig er han meget sikker på, at han godt ved, hvad han vil. Men det er blevet obligatorisk, det vidste de nok ikke, at man skal tage en dag hvert sted, før man vælger. Han vælger, han tager helvede først, fordi så får han det overstået. Han er sikker på, at han godt ved, hvad han vil. Og hvad sker der? Der er golfbaner nede i helvede. Alle hans venner er der. De mødes i klubhuset efter en fed dag på golfbanen. Og de hygger sig og fester og snakker og pjatter og drikker hele natten. Næste morgen er han en lille smule klatteret, men han skal jo tage den der dag i himlen også. Og det gør han. Der er englesang. Der er hvide, bløde skyer. Der er fred og ro, og der er folk i lange, hvide gevandter. Han forstår det egentlig ikke helt selv, fordi han er jo sådan en virkelig inkarneret kristen. Men faktisk så synes han, det er kedeligt. Og modstræbende går han til Sankt Peter og indrømmer. Han vælger helvede. Han går ind i elevatoren, han trykker på knappen, ryger ned, og han venter spændt på at gense alle vennerne og det festlige lag fra aftenen før. Men da dørene åbner sig, så er der flydende lava, der er svovlstank, der er nogle små, rigtig ubehagelige fyre, som render rundt og stikker sig folk med nogle lange gafler. Jeg forstår det ikke, græder han fortvivlet. Hvor er det hele blevet af? Jo, svarer djævlen. I går førte vi kampagne. Men nu har du jo stemt på os. Asylansøgerne, de fik småtterier efter valget. De 50 milliarder til velfærdsreformer og reparation af skoler og udbedringer af lokummerne på skolerne, så vores børn ikke skal rende og holde sig, de er svundet ind til ukendelighed.
Kommunerne, som i første omgang fik afladet for at have brugt for mange penge på velfærd, bliver truet med alskens ulykker nu. Og for eksempel Egnsteater og de kommuner, der har den slags, og musikskoler og sådan noget, de kan rigtig godt mærke, at valgkampen er forbi. Valgflæsket er spist, kassen er lukket for denne gang. Nu har vi jo stemt på dem igen. Siden 2001 er det blevet klart, at den danske grundlov og det danske demokrati har en brist. Det er ikke beregnet til flertalsregeringer. Gennem de år, hvor den særlige form for parlamentarisme, som vi har vendt os til i Danmark, og som historikeren Søren Mørk har beskrevet blændende i sin bog om de 24 statsministre, der har især årene efter 2. verdenskrig været kendetegnende ved, at enhver regering i det her land var nødt til at samle flere partier for at få et flertal for vigtige sager, som f.eks. finansloven eller større reformer osv. Men siden 2001, der har vi jo haft en de facto flertalsregering med Venstre og Dansk Folkeparti og de konservative, som mere eller mindre fodslæbende støtteparti, eller hvordan er det nu, der er. Men flertallet ligger i hvert fald klart. Det har medført, at vigtige principper i det danske folkestyre, som for eksempel ministeransvar, er kommet under pres. For forudsætningen for, at sager kan blive realiseret i Folketinget, er 90 mandater minimum. Har man det, så kan man i princippet alt inden for grundlovens rammer. Og de er jo ganske hvide. Hvis en minister påstår, at vi skal angribe Irak for eksempel bare, fordi de har masseødelæggelsesvåben, det er ikke noget, vi tror, det er noget, vi ved, så kan han gøre det. Og kun 90 mandater kan sikre en undersøgelse af, om grundlaget for at sende unge mænd og kvinder i krig, og en del af dem direkte i døden, om det var et korrekt grundlag. Når selv en blind kan føle med sin stok, at det står slemt til ude med den kommunale økonomi, med kulturen, med folkeskolen, med velfærden, så skal der stadigvæk 90 mandater til at undgå det evige omkvæd. Der er flere midler til rådighed til kultur, folkeskoler, velfærd, kommuner, hvad som helst, sundhed, end nogensinde før. Og skulle der så endelig være en fælles linje i medierne om, at nu tager vi fat i kraven på regeringen eller en enkelt minister, så kan 90 mandater sikre, at der er ikke noget at komme efter. Det bliver efterfulgt af et, nu skal vi se fremad. Før valget, der havde statsministeren en noget anden tone. Den sidste grundlovstale han holdt i opposition, der sagde han blandt andet følgende. Det sunde i folkestyret er, at der engang imellem bliver skiftet regering. For hvis de samme ministre sidder for længe, så betragter de efterhånden statsapparatet som deres personlige ejendom. Det fører nemt til magtmisbrug og magtfordrejning, sagde han. Og så sagde han, det vil være sundt for folkestyret at få en ny regering, der har en mere ydmyg holdning til Folketinget. Det sagde han. Det vil være sundt med en ny regering, der har mere respekt for Folketinget. Og han sluttede med blandt andet den her salut. Det liberale menneskesyn deler ikke befolkningen op i, der er dem og der er os. I Venstre arbejder vi for alle i samfundet. Vi vil ikke splitte, vi vil samle, for vi ved, at vi bedst løser hverdagens opgaver i fællesskab. Se, det var den gang. Man kan kun give udtryk for sin fulde opbakning til de her synspunkter. Sådan en statsminister, det ville vi gerne have haft, og det havde Danmark faktisk fortjent. Men det var, da han førte valgkamp. Nu har vi stemt på ham. Igen. Jeg er godt klar over, at der ikke er mange her, der har, men der skal nok være nogen. Danmark har jo en lang tradition for folkeafstemninger om EU. Lige siden afstemningen i 72 og medlemskabet op til Amsterdam-traktaten i 1998. Og så har der jo været et enkelt forsøg på at få afskaffet ØMU-forbeholdet i 2000. Hver gang har vi været igennem samme debat og samme smøre. EU er alt for kompliceret og alt for stort,
til at overlade til Maren i kæret. De glemmer, at det demokratiske forsøg, der blev sat i gang i 1849, da den første grundlov trådte i kraft, det var jo netop et forsøg på at lade, om i første omgang var det så ikke Maren, men en nogenlunde velbeslået Mads i kæret, der skulle blive deltager. At det virker, det kan man se. Det kan man se på de undersøgelser, som EU's eget meningsmålingsinstitut laver. Danskerne er det europæiske folk, der ved mest om EU. Og hvis man går ned i partier og bevægelser, så er det de kritiske partiers vælgere, der ved mest. Derfor burde vores politikere jo i meget høj grad, langt højere grad end tilfældet er i dag, være stolte. Være stolte af vores folkeafstemninger. De burde fremhæve dem over for alle de andre lande i Europa som et eksempel på, hvordan det kan lykkes at gøre borgere til deltagere og medspillere i stedet for objekter og modspillere. Derfor er det i enhver forstand, og specielt i en demokratisk forstand, en kæmpe fejl, der bliver begået nu, hvor regeringen og et flertal i Folketinget har valgt at gå udenom befolkningen og har vedtaget Lissabon-traktaten hen over hovedet på en befolkning, som oven i købet var blevet lovet en debat og en afstemning. Og der er ingen tvivl om, at den traktat, den får meget store konsekvenser for vores fælles europæiske fremtid. Det er blevet sagt, at de domme, som EF-domstolen har afsagt for nylig på det seneste omkring konfliktretten, de ikke har noget med Lissabon-traktaten at gøre, fordi den ikke er trådt i kraft endnu. Men det er ikke sandt. Det er simpelthen forkert. Fordi selvom dommen er afsagt før traktaten er trådt i kraft, så skal man huske på, at EF-domstolen ikke kun er en juridisk domstol. Det er i meget høj grad en politisk domstol. Den skal, det står i dens regler, den skal gennem sin virksomhed understøtte integrationen i Europa. Og den yderligere integration, som Lissabon-traktaten lægger op til, den er med til at give domstolen det grundlag, som den dømmer på, og derfor har den dømt meget mere striks ud fra den oprindelige Rom-traktats bestemmelser, end den ellers ville have gjort. Dommene kom jo bag på alle. Nu har man dømt ud fra retten om fri bevægelighed og fri etableringsret, i stedet for at respektere den nationale ret til at indgå overenskomster. Vi fik domme, som reelt siger, at Danmark skal ophæve ILO-konventionen. Og det på trods af, at det tidligere har været sådan, at de konventioner, et land har indgået gennem længere tid, de vejede tungere end efterfølgende EU-bestemmelser. Sådan er det ikke længere. Jeg vil gerne understrege med det samme, for der ikke skal være tvivl. Jeg er ikke EU-modstander. Det er jeg ikke. Jeg mener, at specielt gennem de sidste årtiers markante og aktivistiske amerikanske udenrigspolitik, så bliver det mere nødvendigt med et europæisk modspil til en amerikansk enegang. Et modspil, som vil arbejde for international ret gennem FN. Og sådan et modspil har jeg svært ved at se, at andre end EU vil være i stand til at præstere. EU kan være den økonomiske og civile magt, som står i modsætning til USA og deres militære løsninger og globale enegang. Siden 2. verdenskrig har Danmark brugt sin udenrigspolitiske suverænitet til at lægge sig lige præcis i hælene på den til enhver tid siddende amerikanske præsident. Og når en amerikansk præsident så sagde hop, så svarede Danmark hvor højt. USA har nægtet at underskrive en lang række internationale aftaler om klima, om nedrustning, om våbenkontrol. Sidst har de nægtet at deltage i Dublin-aftalen om at forbyde klyngebomber. Og Danmark forsøgte såmænd også her at gå USA's ærne. Men heldigvis fik vi vredet armen om af de andre europæiske lande, ikke kun EU, men en række andre lande. Aftalen kom i hus. Den kunne godt have været bedre.
Men selv den aftale er bedre, langt bedre end ingenting. Og sådan er der en række eksempler på, hvordan dansk og britisk enegang på udenrigspolitik bare har været til fordel for USA, støttet USA's interesser imod små lande. Dette vanvid skal ikke fortsætte. Men skal der være mening med galskaben, så skal vi modsætte os, at EU udvikler sig til en militær supermagt. Lissabon-traktaten giver den europæiske våbenindustri en platform direkte inde i rådet, hvor udenrigsministerne og forsvarsministerne mødes. Den skal rådgive om deres militære kapacitet. Den skal rådgive om våbenindkøb. Og der er ingen stærk demokratisk kontrol med de informationer og de beslutninger, der bliver taget, og med de ting, der foregår i det europæiske våbenagentur. Det er hovedårsagen til, at jeg er endt med at stemme nej, da vi sad i Folketinget. Selvom jeg har et ønske om et bedre europæisk samarbejde, så stemte jeg nej alligevel. Lissabon-traktaten med al dens uklarhed, det er ikke det redskab og den platform, som vil fremme folkeretten og en civil sikkerhedspolitik globalt. Til slut vil jeg opfordre til, at I går aktivt ind i debatten, fordi det er aldrig for sent. Ingen beslutning er den sidste. Intet folketingsvalg er det sidste. Det er jo heldigvis den garanti, som grundloven trods alt giver os blandt andet. I skal huske, hvad Carl Scharnberg sagde. Den, som ikke tør vælge, af hvilken vej han skal gå, ender som sten i den trappe, de store vil træde på. Husk det, og have en fortsat rigtig god grundlovsdag. Tak for ordet. Nej, var det dejligt at se så mange i dag. Og også mange tak til Pernille for en rigtig god tale. Det er sådan, at Pernille skal videre herfra, så derfor så kommer den politiske velkomst, som jeg skal stå for efter hendes tale. Men Pernille, du skal have tak. Du skal have tak for din standhaftighed, for at du stod fast på dine idealer, for at du sagde nej i Folketinget til Lissabon-traktaten, og for at du kunne modstå Willis ministerdrømme. Vi er samlet her i dag for at fejre grundlovsdag, men hvad er nu det for noget? Og hvorfor nu det? I folkebevægelsen mod EU, der er vi tværpolitiske. Det betyder, at vi mødes om at føre EU-modstand med respekt for hinandens forskellige partipolitiske holdninger. Men det betyder ikke, at vi er holdningsløse. Vores EU-modstand går på at melde Danmark ud af EU, men vi vil ikke lukke os ind i os selv. Vi vil, og vi kræver et globalt udsyn og en bedre verden. Det er derfor, vi kæmper imod EU's toldmure. Det er derfor, vi kæmper imod EU's landbrugsstøtte, som man netop i disse måneder kan se, har ødelagt fødevareproduktionen i EU-landene og medført stærkt stigende fødevarepriser med sultkatastrofer i hele verden. Vi er bestemt heller ikke holdningsløse, når det gælder forsvaret for velfærd, eller for miljø, eller for de faglige rettigheder, som EU-domstolen har angrebet så benhårdt med Vaxholm og Ryfort og vikingdommene. Så vi er enige om meget, selvom vi er mange mennesker, der er partipolitisk, eller mange mennesker med forskellige holdninger. Vi har nogen, der partipolitisk ligger langt til venstre for midten. Vi har nogen, der ligger lidt til venstre for midten. Og vi har sågar også nogen, der ligger på midten, og måske endda lidt over på den anden side også. Og tak for det. Men netop det, at vi er forskellige, det betyder så også, at der er delte holdninger til det, som det handler om i dag, nemlig grundloven, eller Danmarks Riges Grundlov, som den hedder. Nogle af os synes måske netop, at det er de Riges Grundlov, og ikke Rigets. Andre er glade for den. Men under alle omstændigheder, så er vi samlet her i dag, fordi at alternativerne i form af EU-traktat og EU-forfatning er værre endnu. Og vi er også samlet her i dag, fordi grundloven måske trods alt kan bruges til noget for os alle sammen. Her i foråret, der blev vi snydt for en afstemning om ny Lissabon-traktat, som Pernille var inde på, som ellers er meget vidtgående med EU-præsident og EU-udenrigsminister. Mere magt til EU, vetoretten fjernes på over 60 områder,
der er mere militær, som vi hørte Pernille snakke om, osv. osv. Ved hjælp af juristeri og en dårlig vane med det, man kan kalde kreativ bogføring, har vores statsminister snydt os for en folkeafstemning om dette. Og nu har tidligere EU-parlamentsmedlem for Folkebevægelsen Ole Grab sammen med en række andre danskere rejst en retssag mod regeringen for grundlovsbrud. Og den her retssag, den skal vise, at Lissabon-traktaten overfører mere suverænitet, end grundloven tillader, og som minimum, at vi i hvert fald skulle have haft en folkeafstemning. Det bliver spændende, hvordan det ender, om grundloven kan bruges til dette, men man kan jo sige, at der tidligere har været regeringer, der har tabt den slags grundlovssager. Bare tænk på Tvinddommen, hvor Tvindloven blev kendt grundlovsstridig, på trods af, at alle regeringsjurister hævdede det modsatte. Udover denne retssag, så kan vi også håbe på hjælp fra anden side. I det Irland, som det eneste land skal stemme, faktisk om en uge, om Lissabon-traktaten. Vi kan kun håbe det bedste. Det ser faktisk nogenlunde fornuftigt ud. Det ser i hvert fald ud til at blive spændende derovre. Og så kan vi lykke ønske irerne med, at de har et demokrati, hvor de får lov at stemme. Det har vi jo desværre ikke længere. Men vi skal ikke skue tilbage kun på Lissabon-forfatningen. Vi skal også kigge fremad, og i det kommende år skal vi i den grad i arbejdstøjet. Vi skal snart stemme om EU-forbeholdene. Vi skal helt sikkert stemme, om vi ønsker et fælles EU-militær, og vi skal helt sikkert også stemme, om vi ønsker, at EU skal have mere magt over retspolitikken. Som vi hørte Pernille sige, så er der mange nyskabelser i Lissabon-traktaten om EU-militær. Udover det, hun nævnte, så er der også en oprustningsforpligtelse, hvor landene skal forpligtes til at bruge flere penge på militær, og til gengæld skal de ikke bruge flere penge på hverken ulandsbistand, velfærd eller miljø. Og det er det, vi skal stemme om. Vi ved så endnu ikke, om vi skal stemme om euroen eller unionsborgerskabet. Det må tiden vise. Men kære venner, det bliver en stor udfordring og en sej kamp. Og som det ser ud nu, så kommer der en lynafstemning, muligvis sidst i september. Og vi skal virkelig kæmpe imod det helt tunge skyds med jasidens mange millioner EU-positive medier osv. osv. Men de skal tro nej, vi skal nok gennemføre det. Vi er allerede i gang, men kære venner, vi kan ikke klare det helt alene. Derfor er jeg også rigtig glad for at se så mange i dag, og jeg håber mange af jer vil komme ned i teltet og hente nogle materialer. Vi har for eksempel en uddelingsavis, som skal ud, hvor man kan få nogen med hjem til venner og bekendte, gaden derhjemme, på arbejdspladsen osv. Man kan også melde sig ind i Folkebevægelsen, hvis man ikke er det allerede. Og hvis man er under 30, kan man melde sig ind i vores ungdomsorganisation, Ungdom mod EU. Det kan jeg varmt anbefale, og lidt senere i dag kommer Rina og Kari og taler derfra, så kan I høre lidt mere om, hvad det er for noget. Men som sagt, det er ikke nok bare at melde jer ind også. Jeg håber meget, at I vil komme ned, støtte båden, tage nogle materialer med, og at vi så mødes igen, når valgkampen for alvor bliver skudt i gang med en dato. Vi har brug for jer. God grundlovsdag. Fløjt og farvespil i lyset.
stjerner i en blomstereng. Dagen er så, dagen er så fuld af anemoner, fuld af fløjt og farvespil i lyse kroner. Natten fuld af farlige dæmoner, tøgefulde troldemænd og hekse. Kære venner, der er blevet sagt et par gange i dag allerede, men det kan være, at det ikke er gået helt op for jer nu, så jeg vil tillade mig at gentage budskabet. Vi er blevet snydt, sådan rigtig godt og grundigt snydt. På sådan et niveau, hvor man kun kan sige, skam jer. Først skulle vi stemme om EU's forfatning. Det var jo en stor ny ting, og det skulle være hele befolkningens EU-grundlov. Så faldt den med et brag, og hurra for det. Og så skulle vi ikke stemme. Og det er selvfølgelig okay. Selvfølgelig skal vi ikke stemme om noget, som allerede er helt dødt. Men nu er den så kommet tilbage med et nyt navn, ny forklædning, men fuldstændig samme indhold. Og nu bliver den så bare gennemført, den her gang, uden at vi bliver spurgt om den. Så kan man simpelthen ikke snyde befolkningen mere. Det skulle da lige være ved at sige, nå ja, men I vil jo så gerne have en afstemning. Så det er så okay, så lad os holde en afstemning, men om noget andet. Så nu får vi sandsynligvis lov til at stemme om noget, som vi, eller det vil sige, jeg er for ung til det, I andre allerede har stemt om en gang, eller flere gange, nemlig EU-forbeholdene. Det aller værste er næsten, at vores statsminister i den grad nægter at melde rent bord. Vi ved jo godt alle sammen, at han har tænkt sig, at vi skal stemme om det i efteråret. Men alligevel nægter han at sige noget konkret om det. Ja, man bliver fristet til at tro, at det er fordi, han er bange for, at nej-siden bliver for stærke, og at det er bedre, at det kommer som et overraskelsesangreb. Med tanke på hans demokratiske sind, når det gælder folkeafstemninger, vil det måske heller ikke rigtig undre, hvis han er mindre optaget af at få en fair debat, og mere optaget af at afskaffe forbeholdene. Nå ja, men altså. Okay, spørgsmålet er naturligvis også, om den nye traktat virkelig er så slem. Og det kommer selvfølgelig helt an på, hvad man mener med slem. Hvis man f.eks. ønsker, at EU skal være en superstat med eget militær, militær oprustning, en præsident, en udenrigsminister, og uden at de nationale parlamenter skal have noget at skulle have sagt, jamen så er det jo faktisk et ganske glimrende dokument. Helt perfekt. Problemet er jo bare netop, at vi ikke ønsker, at EU skal have mere magt, og vi rent faktisk ønsker, at vi har indflydelse, og at vi godt kan se, at vi ikke får mere indflydelse ved hjælp af den her traktat. Faktisk færdigmod. I går på Politikens hjemmeside kunne man så læse, at Christel Schaldemose fra Socialdemokratiet, hun har i gang sat en underskriftindsamling, fordi at der er så få kvinder i EU's top. Det næste års tid skal der besættes 4 EU-topposter, hvis ellers Lissabon-traktaten bliver vedtaget. Det drejer sig om en præsident, en udenrigsminister, kommissionsformand og formand for parlamentet. Og indtil videre har det kun været mænd, der har været nævnt som kandidater. Og det er naturligvis et stort problem, at EU i den grad er styret af mænd. Til gengæld må jeg indrømme, at jeg finder Schaldemoses initiativ lidt sødt måske. Hun henviser til, at der i den her nye traktat står, at hvis du kan samle 1 million underskrifter fra et passende antal forskellige EU-lande, så har du ret til, at kommissionen skal tage det op til overvejelse. Til overvejelse. Hvor lang tid tror I lige, at kommissionen vil overveje forslag, som den ikke kan lide? 1 sekund, 2 sekunder, og så er jeg sikker på, at de kommer til at have en stor container ude foran ved vinduet, hvor de kan gøre sådan her med alle de forslag, de ikke kan lide. Men de ligestillingsmæssige problemer i EU, det bliver altså ikke løst ved at bede kommissionen om at tænke over det. De ligestillingsmæssige problemer bliver tværtimod større på grund af EU. Det er en velkendt sag, at det rammer kvinderne og de fattigste hårdest, når velfærden bliver ramt. Desværre er det sådan, at vi hele tiden ser eksempler på, at EU forsøger at undergrave vores velfærdssystem. For det første ved en evig fokusering på, at fri og uhæmmet konkurrence er det vigtigste for EU, hvilket betyder, at man ikke må stille krav til virksomheder, der kommer til landet for at sælge produkter eller varer. Men det betyder også, at EU's plan for blandt andet det frie sygehusvalg er på vej. Det betyder, at alle borgere i EU frit skal kunne vælge sygehus i hele EU. Tanken i sig selv lyder måske ikke så skræmmende, fordi så kan vi selvfølgelig optimere behandlingen, men i virkeligheden er den totalt forfærdelig. Det vil have en kolossal belastning for vores gratis system,
fordi pengene naturligvis skal følge borgeren, og vi kan ikke sætte nogen begrænsninger. Det betyder, at de rige kan tage pengene med sig ud i det land, der kan helbrede dem allerbedst, mens de fattige bliver efterladt tilbage og kan se, at sygehuskassen bliver tømt. Det vil være umuligt at lave seriøs planlægning, og det vil fremkalde endnu mere privat forsikring, hvilket igen vil undergrave det offentlige system endnu mere. Det vil med andre ord sige, at EU er en direkte trussel mod det sundhedssystem, vi har i dag. Endvidere har EU riven ude efter vores arbejdsmarkedsmodel, hvor EF-domstolen de seneste måneder har afsagt dom efter dom. Pernille var også kort inde på det, men nævnte mig ikke synderligt. For det første så har vi set en sag, der hedder Vaxholm-sagen, hvor det var en svensk fagforening, der blokerede et renoveringsprojekt, fordi at der arbejdede lettere, som arbejdede langt under den normale svenske løn. Inden de lavede blokade, forsøgte de selvfølgelig at lave en overenskomst med firmaet, men firmaet var hamrende ligeglade. Firmaet endte med at trække sig ud af projektet og gå konkurs, og lagde så sagen mod fagforeningen. De synes ikke, det var i orden, at der var blevet blokade mod dem. Fagforeningen fik ret til at lave blokade af den svenske arbejdsret, men sagen blev sendt videre til EF-domstolen. Og den 18. december sidste år, der kom dommen, den var klar. Blokaden var ulovlig. Værtslandet, det vil sige Sverige, kan ikke stille krav ud over nogle helt få til firmaer, der kommer fra for at arbejde. Det vil sige forhold som ferie, pension, penge til uddannelse, løn ud over mindstelønnen, kan man ikke på nogen måde stille krav til. Det er jo et voldsomt krav på strejke- og blokaderetten, når EU på den måde går ind og dømmer mod en blokade, dømmer en blokadeugyldig. Jeg er faktisk fristet til at bruge betegnelsen. Det er jo helt vildt. Der er jo to klare problemer her. For det første, at EU underkender blokaderetten. For det andet, at EU overhovedet blander sig i det. Der var utallige løfter, der har været utallige løfter om, at EU skulle blande sig uden om arbejdsmarkedssystemet. Det skulle vi nok få lov til selv at bestemme. Men det er helt tydeligt væk nu. Et andet helt aktuelt tilfælde, som er kommet herinde for de sidste par måneder, er Rüffer-dommen. Og den går ganske kort ud på en delstat i Tyskland, som havde en lov om, at entreprenører, der leverede noget for delstaten, de skulle overholde gældende overenskomster i området. Det lyder umiddelbart meget oplagt og meget fair. Men den her lov, den er blevet underkendt af EF-domstolen, fordi det bryder med den fri konkurrence. Prøv lige at tænke over det. Princippet om fri konkurrence er det allermest grundlæggende i hele EU-systemet. Og det siger, at man ikke kan få lov til at lave en lov, der siger, at virksomheder, der tilbyder noget til delstater, at de skal overholde overenskomsten. Der er noget uenighed om konsekvenserne af dommen for Danmark, men vi kommer ikke udenom, at det er et meget klart signal fra EU's side. Overenskomster, strejker osv. er truet af de helt grundlæggende principper i EU. I forbindelse med godkendelsen af Lissabon-traktaten i EU-parlamentet stillede Søren Søndergaard, som er medlem af parlamentet for Folkebevægelsen mod EU, han stillede et forslag om, at retten til kollektiv kampskridt fortsat skulle være medlemsstaternes kompetence. Det vil sige noget, som EU blandede sig udenom. Det her forslag, det faldt med et brag. Det mest interessante er egentlig, at det Venstre, Konservativ, det Radikale Venstre og SF stemte imod det her forslag. Det vil sige, de politikere, som har så travlt med at sige, at konfliktret det er noget, som det er nationalt anliggende, de vil ikke engang stemme for et simpelt forslag, der går ud på at understrege, at det stadig er et nationalt anliggende. Man må undres, hvad er det egentlig, jer politikerne gerne vil? Ellers har det egentlig været en ganske lang og interessant proces, den her godkendelse af Lissabon-traktaten. Blandt andet fandt EU-hovederne på, at det var nok bedst, hvis vi alle sammen lå værd med at diskutere problemer med Lissabon-traktaten, før den var blevet godkendt. Så der blev sendt et brev ud til parlamentet og underudvalget under parlamentet, hvor der stod, om man ikke lige kunne vente med diskussionerne til, efter Irland havde stemt. Ja, jeg kan næsten ikke sige det bedre end parlamentets formand selv, og jeg citerer, det vil være upassende at behandle politisk følsomme aspekter, så længe vigtige diskussioner om ratificering af denne traktat stadig er gang i medlemslandene. Med andre ord, luk røven! Fordi så åbent et system har vi nemlig i EU, at for at få befolkningerne til at stemme rigtigt, så vil man gerne gemme alle problemer. Hvad der egentlig er mest forstemmende, det er, at det blev ikke engang en stor diskussion. Det er jo ikke fordi politikerne har stået på stribe og brokket sig over det. Prøv at forestille jer situationen i Danmark. Anders Fogh sender et brev ud til Folketinget. Hey venner, den her sag, den er sgu lidt omtålig. Jeg ved ikke lige, hvad den danske befolkning vil sige til det. Så hvis I nu venter med at brokke jer, indtil efter den er blevet godkendt, så vil det være skide godt.
Prøv at forestille jer Willy Søvndal, Frank Aaen, ja, stort set alle politikere i Folketinget. Tror I, de vil stå på stribe hernede for at brokke jer, eller tror I bare, de vil ligge sig ned og sige, nå, det går nok alt sammen? Selvfølgelig vil de brokke sig, fordi selvfølgelig er det hamrende udemokratisk at sige, vi skal ikke snakke om det her til før efter befolkningen har stemt. Så kære venner, kampen mod EU bliver rigtig, rigtig vigtig i år. Måske bliver det den vigtigste, der har været længe. Værdifulde ting er under voldsom pres. Men jeg tror på, at vi sammen kan gøre det, der kræver, at vi løfter i fællesskab. Rigtig glædelig grundlovsdag og rigtig god kamp.